Hej og velkommen til. Mit navn er Simon Windfeldt. Jeg arbejder som salgschef i MileageBook, og i dag har jeg æren af at tage jer med ind i et af de nyere moduler i vores program, vores skades-forsikringsmodul, som basalt set handler om at forenkle processen på de skader, der måske på jeres firmabiler i tjenesten. Hvordan vi får det registreret, meldt ind med alle informationer, vi skal bruge for at få håndteret den her forsikringssag. Smidigst muligt, nemmest muligt. Det er for både medarbejderen derude, der desværre er kommet uheldigt afsted med bilen, enten personligt, eller fordi der er sket en parkeringsskade, mens man har været til et kundemøde eller lignende. Det handler også om fleet manager, der logistisk skal løse en opgave, altså en bil, der måske skal på værksted, og hvordan er det så lige, vi får den her chauffør eller puljebil erstattet i perioden. Og så handler det selvfølgelig i sidste ende om en potentiel forsikringsansvarlig. Der kommer vi blandt andet ind på en af vores integrationspartnere, Intubis. Vi har lavet en rigtig spændende løsning med, hvor vi kan sende den info, vi samler op direkte ud fra telefonen, via kamera, via GPS-positioner, dermed også have tid med og få afleveret, så vi kan få det hele håndteret uden for meget spildtid. Derfor vil jeg i dag simulere sådan et lille flow helt ude fra medarbejderperspektivet, der skal lave rapporten, sende den afsted. Efterfølgende vil jeg tage jer med ind til den modtagende part, uanset om det så er fleet manageren eller dets lige, eller den her forsikringsansvarlige. Og så kan I ligesom få et overblik over både det, man overbliksmæssigt får, men selvfølgelig også, hvordan det er, man kigger ind i detaljerne, tilføjer detaljer, hvis væsentligt, og i sidste ende afleverer. Men lad os starte ude i appen og få registreret denne her fiktive skade. Nu vil jeg tage jer en tur med ud i appen og simpelthen simulere, hvordan og hvorledes det ser ud, når man skal oprette den her skadesrapport og har været ude for et uheld, enten en kollision eller måske en bakskade, som jeg vil simulere i dagens tilfælde. Vi starter herinde på skadesoverblikket, hvorfra man både kan se de skader, jeg tidligere har været indblandet i. Nu er det heldigvis demodata, og dermed ikke fordi jeg er super uheldig eller dårlig bilist i det her tilfælde. Men det man gør, når man skal oprette sin skadesrapport, det er, at man trykker på plus-ikonet, den blå cirkel nede i højre hjørne. Herfra der starter sådan selve indrapporteringen lige sådan kort med kontaktoplysninger, hvis man har været ude for et større uheld og ulykke, politiets og ambulancer, så vi simpelthen kan få håndteret de her personskader i værste tilfælde. Men så starter man indrapporteringen nede i bunden. Vi starter med udgangspunktet, det er dato og tidspunkt for skaden. Det er jo alt efter, om man har været der, mens det er sket, altså eksempelvis en parkeringsskade, man kommer ud til efter et kundemøde eller andet ærne, så er det klart, så er det jo først, når du kommer derud, at du kan se det og dermed indrapportere det. Men ellers i mit tilfælde, så vil jeg simulere en egen bakskade i det tilfælde. Derfor vil jeg også her nedskrive bakskade på højre bagende. Kan uddybe, det kan jeg også efterfølgende og senere hen i flowet her, men ellers så er det i hvert fald et udgangspunkt at have. Når vi trykker næste, så kommer den anden fundamentale element, det er lokation, hvor er det vi står. Heldigvis er vi begunstiget den her GPS, vi alle sammen har i lommen i vores telefon, og ud fra tesen om, at jeg lige har været ude for en bakulykke, bakuheld, måske en sten eller lygtepæl, jamen så går jeg ud af bilen og laver den her rapportering med det samme, og derfor får vi den her information givet på stedet. Skulle der være sket personskade, så skal vi selvfølgelig også indrapportere det. Det håber jeg selvfølgelig ikke er tilfældet, men hvis det er således, så svinger man lige af, at der er sket en ulykke på personen. Får noget information om vedkommende, noget navn og noget kontaktoplysninger som minimum. I det her tilfælde, så vil jeg simulere, at der ikke er nogen personskade, så jeg hopper tilbage, slår det fra og trykker herfra næste. Det næste element, der er væsentligt, det er, at vi får lokaliseret, hvad er det for et køretøj, vi har været ude i. Det kan jo være lige fra biler til varebiler, det kunne være traktorer og lastbiler, det kunne også være cykler. Jeg vil simulere, at jeg har måske en puljebil, jeg har lånt til mit ærne i virksomhedens tjeneste i dag, simulere, at jeg har været ude for det her uheld. Det gør jeg ved at markere bilikonet på nummerpladen hernede, der vælger jeg den bil, som jeg har kørt i og forvoldt den her skade på. Det er jo for jer, der har set med i tidligere afsnit, specielt omkring vores flådeadministration, opsætninger, der afgør, hvilke biler er det, jeg jo egentlig har adgang til. Både hvilke biler er det, jeg har mulighed for at køre, men det matcher selvfølgelig også, hvad er det så for nogle biler, jeg potentielt kunne have lavet den her ulykke, det her uheld i. Det vil sige, at er der mange biler, så kan jeg søge op i toppen. Her er det jo sådan relativt overskueligt med de biler, jeg har oprettet i mit setup her. Og her vil jeg altså vælge en bil på listen, som jeg her har lavet den her bakskade på.
Er der påhæng på en trailer, det lige, kan vi selvfølgelig også registrere det med, hvis der er sket skade på den del. Ellers trykker jeg OK. Her vil jeg begynde at lokalisere, hvad er det for et sted, skaden er sket. Som nævnt før var det en bakskade på højre bagende. Derfor tager jeg lige fingeren på skærmen og lokaliserer præcis, hvor det er sket. Næste element er, at jeg kan tilføje billeder. Igen er vi begunstiget af ligesom at have GPS i lommen, at vi også har kamera direkte herpå. Og derfor kan jeg nemt tilføje et billede. Jeg kan både gøre det for galleri, hvis jeg indrapporterer den på senere tidspunkt og bare har taget nogle billeder og kørt videre. Eller så kan jeg direkte på kameraet her, hvor jeg har et billede af den bil, jeg har forvoldt skade i, til at ligge foran mig. Tag et billede herpå, vælger brug foto eller tag et nyt lignende. Jeg kan herfra gemme fotoet, ligger nu gemt som en af de bilag, der er vedhæftet, kan tilføje flere, hvis der er behov for det, men ellers trykker jeg igen på OK-knappen for at hoppe videre til næste element. Her har vi nogle beskrivende tekster på, hvad er det egentlig skaden består i. Det I ser her er faktisk direkte hentet fra vores integrationspartner Insubis. Så ved vi, at det er de samme formuleringer, vi bruger. Uden Insubis, så kan I selv døbe jeres egne, og dermed er det medarbejderne kan vælge imellem. Men her giver det super god mening, at jeg vælger en parkeringsskade, egen parkering, sådan nummer 5 fra bunden, og får det vedhæftet til. Herefter kommer jeg til en opsummering på de informationer, egentlig bare for at sikre, at det hele stemmer, jeg nu har været igennem. Hvilke køretøjer er vi med? Kan køretøjet stadig bruges, eller er det så beskadiget, at det enten skal hentes af elementer, der kan hjælpe jer med den del, og uanset om det er eksternt eller internt, men selvfølgelig også en helt logistisk. Har vi en bil, der skal afløses i hjemmeplejens tjeneste, eller som puljebil, fordi der faktisk andre, der skal bruge den her bil senere på dagen, eller i morgen, eller det lige. Super væsentligt sådan at kunne styre rundt ud fra de præmisser. Vi kan se, hvad skaden består i. Vi kan se den tegning, jeg har lavet. Vi kan se det også ved efter billeder, og som jeg nævnte tidligere, så kan man her uddybe skaden. Altså, jeg er måske bakket ind i en lygtepæl eller i en sten. Det ser slemt ud, eller hvad man nu kan få på at sætte på. Men ellers så trykker jeg næste. Her begynder vi at skifte over i, om der også har været andre impliceret i mit uheld. Det har der jo ikke været i den her bakskade, jeg har simuleret. Men skulle der nu være en modpart, eksempelvis, så slår vi det her med, at det er en soloulykke fra. Det gør, at vi kan tilføje en modpart. Her er det jo væsentligt at få som minimum et registreringsnummer på modpartens bil med. Gerne forsikringsselskab, gerne lige noget navn, nogle kontaktoplysninger. Så har I det hele samlet et sted, og samtidig med, at I så afleverer rapporten, så kan man arbejde videre med det både for interne folk, fleet manager, forsikringsansvarlige, men selvfølgelig også forsikringsselskabet i det tilfælde. Som nævnt her, så er det jo en soloulykke. Jeg har ramt en sten, lygtepæl, det lige, og derfor registrerer jeg det lignende og trykker på næste. Skulle det nu være den her koalition, kunne det sagtens være væsentligt at have vidner registreret med. Det er jo på samme måde som de andre funktionaliteter. Vi vinger af, hvis det er noget, der har sin gang på jord. Vi trykker tilføj. Vi får nogle kontaktoplysninger. Hvem er vi med at gøre? Vi får vejnavn og kontaktoplysninger på, sådan helt overordnet. Nu er der ikke så mange viden til, i hvert fald ikke nødvendigt. Jeg ved godt, det er mig selv, der har dummet mig, og desværre ikke lige set, at der var den her sten efter mig. Bagved mig hedder det nok nærmere, og derfor trykker jeg næste. Det sidste element, inden jeg egentlig sender min rapporte, herfra, det er, at jeg går ind og kan tilføje yderligere billeder og tegning. Det er simpelthen, hvis du foran dig har taget A4-papir for at eksempelvis tegne vejens forløb. Det er jo typisk, hvis man har kollideret med andre, og man ligesom beskriver, okay, hvad var det der skete? Var det venstresving, højresvingsulykke, hvad er det, vi har med at gøre? Vi kan også udskrive det. En udskrivelse er egentlig, at I får en millimeterpapir på jeres skærm, og så har vi nogle forskellige ikoner, I kan sætte ind. Men det er ligesom, hvad man er til momentsmæssigt, og hvad der er nemmest for jer at arbejde med. Her vil jeg, fordi jeg jo ikke har kollideret med nogen, trykke næste, og herfra kunne jeg sådan set sende min rapport. Det kommer jeg også til at gøre, men det er væsentligt for mig, ligesom den her promptboks, der kommer frem, når jeg trykker på knappen, lige at nævne, at når I har trykket OK her og afleveret den, jamen så kan I ikke gå ind og ændre i rapporten. Så er den simpelthen sendt videre til de næste, der skal arbejde videre med det. Fleet manager, forsikringsansvarlig eller dets lige, der så i eksemplet her kan sende det videre over i Insubis-systemet og operere med det på de præmisser, man er vant til. Derfor trykker jeg send. Jeg har gjort det, jeg skal. Jeg kan nu køre ud, fordi bilen stadig kører og passe mit arbejde. Og så får vi styret rundt både rent lavpraktisk, hvad skal der ske med bilen, men også håndteret den her forsikringsskade, der er forvoldt. Det vil jeg gerne tage med ind på website for at vise, hvordan er det, man oplever den her skadesrapport, der er indberettet. Så derfor skifter jeg lige mindset og hopper over på computerskærmen. Så er vi kommet en tur ind forbi vores website, hvorfra vi vil arbejde med den skadesrapport, vi netop har indrapporteret. For jer, der tidligere har set det her afsnit omkring administration, så vil I se de her elementer, som jeg før har præsenteret med dashboard osv., blandt andet håndteringscentret, hvor de her rapporter vil ende. Det, der selvfølgelig også sker med rapporterne,
det er, at når man går ned og finder fanen herovre, der hedder skadesrapport, så får man sit overblik. Herinde der har jeg alle de skader på tværs af biler, og for den sags skyld også på tværs af medarbejdere, som er indrapporteret. Både med sådan helt standardinformation, hvornår køretøjet, hvad består skaden i, rapportnummeret, skal skaden anmeldes, og også, som I ser, med en status. Det gør også, at I kan sortere og filtrere op i toppen, eksempelvis på status, altså de afsluttede, hvis man har brug for at se de elementer, de rapporter der, som vi har færdigbehandlet, om man vil. Det kan også være, at vi kun vil se de igangværende sager, for ligesom at ikke have alt samlet i et overblik. Der kan selvfølgelig med mange medarbejdere og mange biler være rigtig mange skader herinde. Nu er jeg lige sorteret på de igangværende. Det er jo blandt andet den skade, vi netop har indsendt ude fra marken, så at sige. Vi har rapporten allernederst her den 16.11. på salg nummer 2. Parkeringsskade, egen parkering, Ole Pedersen, der har været uheldig, skadesrapportnummer, status igangværende, og det man som både fleetadministrator eller for den sags skyld forsikringsansvarlig vil gøre, det er, at man trykker på blyanten herovre for at få flere detaljer om selve rapporten. På forsiden her, der er der nogle forskellige elementer, man bliver bedt om at forholde sig til. Eksempelvis, hvilken administrator er det, der er ansvarlig for opgaven. Det kan være, at I har flere forskellige, der logistisk skal styre det her rundt. Det kan også være, at flådeadministrator vil tildele den her til den forsikringsansvarlige. Jeg har 2, der har de der præmisser i mit setup. Jeg er logget ind, som I kan se oppe i hjørnet, som Jens Jensen, og kunne vælge at selv lige tage ansvaret for, at det her det bliver håndteret. Jeg kan sætte forsikringsselskab på, og skadens omfang. Det kommer lidt an på, om I vil bruge den her integration til Insobis, fordi basalt set det, I gerne vil, det er at få skudt den derover, når I hvert fald sikrer, at tingene stemmer. Hvis I bruger vores modul uafhængig af, jamen så begynder de her informationer, I sætter på, at være super essentielle og væsentlige for at have både arkivet herpå og altså alle elementer, der nogle gange er væsentlige for jer. Det vi uanset hvad er super interesseret i og som er super væsentlige, jamen det er jo de elementer, der er indrapporteret ude fra marken. Som vi netop så har vi jo sådan de grundlæggende elementer om skaden heroppe nedfældet. Hvornår, vi har dato, tidspunkt, vi kan se, hvad den består i. Vi har lige den her korte notits omkring, hvad det er, der er sket. Vi kan se, hvor det er foregået. Hvis der er personskade, det er der jo heldigvis ikke. Vi kan se, hvad køretøj vi har med at gøre. Køretøjet kan heldigvis stadig bruges, er det vurderet ude fra marken. Det gør jo i hvert fald Fleet Manager ikke har samme akutte opgave i at få noget styret rundt. Var det nu et nej, jamen så er det vigtigt, at vi lige får taget hånd om sagen. Vi kan også se den her tegning, vi kan også se, at der er vedhæftet et billede herovre. For at se billedet skal man lige drille ned i elementet her, det kommer lige tilbage til. Og som I kan se, så kan man egentlig se det ud fra hver enkelt parametre. I kan også finde det oppe i toppen heroppe, der har vi simpelthen alle fanerne. Men i stedet for at I slavisk skal gennemgå hele rapporten, så er det super nemt med overblikket her, og danne sig, ja selvfølgelig overblikket. Er der så noget, der er væsentligt at kigge ind i, for eksempel på køretøjet, for at se det her billede, jamen så trykker vi på det element her. Herindefra, der får I simpelthen mulighed for at både se, faktisk også korrigere. Det kunne være, at I gerne vil have en yderligere beskrivende tekst, som I jo så ude i appen lige før, at jeg ikke uddybede yderligere. Det kunne være, at det var super væsentligt for næste led, altså over til forsikringsteamet, eller at man bare har notits, når man sender det til Insobis. Fordi i sidste ende, når man har løbet igennem, at alting for langt det fleste vil stemme her med det samme, jamen så vil vi trykke på send til Insobis, eller trykke på send. Og på den måde er vi simpelthen i gang med skadesbehandlingen, enten indrapportere personligt til forsikringsselskabet, eller som nævnt igennem ekstern partner. Det her er egentlig sådan en komplet gennemgang af vores skadesmodul, et delelement af vores flådestyring, vores flådeadministration, men som er super væsentligt og som med garanti kan mærkes direkte økonomisk set, fordi vi er sikre på at få skaderne og dermed forsikringerne fuldt udnyttet, i stedet for at få efterregninger fra leasingselskaber eller biler, der bliver endnu mere beskadiget, fordi der ikke er nogen, der lige kender processen for at få det gjort. Det, at det er nemt og simpelt, det har en gavnlig effekt sådan hele vejen igennem jeres forretning, uanset om det er kommunal, privat eller hvad det måtte være. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne bruge det, og hvis der er spørgsmål til, så må I meget gerne tage fat i mig.